I går var vi på kanotur i Konge Å. Startede i Anst og sluttede for Lingbro. Det var en tur på 30 km. Det var hårdt, det var varmt, det var sjovt. Jeg havde taget GoPro med. Og optaget nogle filmklips, som jeg har lavet til en lille hyggefilm. Ja. Så lad os bare hoppe direkte i filmen. Peace. I'm in love with you.